er så i dagklubben på Borgervænget, hvor vi har arbejdet med action painting. Og det er jo det her kunsthold, der vi har så været inspireret af Jackson Pollock, som er en amerikansk kunstner. Og han laver så det her action painting. Vi har været op og hænge i sådan en gynge her. Det har bare været en masse grin og ballade, hvor vi har malet ned på et stort stykke papir. Ja. Jeg hedder Svea, og jeg er frivillig her i den projekt Kulturformidling til borgere med handicap. Og i dag laver vi noget virkelig sjovt. Vi arbejder med Jackson Pollock Stripping Technique, og det er meget interessant, fordi det er altid en overraskelse. Vi har lidt farve på flaskerne, og så hænger vi dem op og giver den lidt retning, men resten er en overraskelse, og du kan ikke virkelig styre det, men du har lidt idéer om, okay, nu tager vi den der retning, eller de andre retning. Og Sarah, som jeg arbejder med i dag, og mig har prøvet dem ud nu 3 gange, så vi er i gang med det for 3 uger siden, og det er, nu har vi fundet den rigtige teknik, og det er faktisk virkelig spændende. Er det første gang, du arbejder med det? Også i sidste uge. Okay. Så jeg har lavet mange. Ja. Blev det lige så flot sidste uge? Ja. Perfekt. Ja. Tusind tak, Sarah. Velbekomme.